Jeg hedder Bente Hovendal. Jeg har Boden Wonder i det gamle snedkeri på Frederiksøen. Og heroppe på tredje sal, der har jeg været i 5 år. Jeg startede, da havde duerne boet her siden værftet lukket. Så med masser af god knofedt og tid, så blev værkstedet faktisk rigtig, rigtig flot og velfungerende. Jeg gjorde stort arbejde ud af at få gæster til øen, fordi min mission med at flytte herop var også at være med til at skabe mere kreativt liv i Svendborg. I starten der kom der måske 10 gæster om ugen. Nu er vi oppe på næsten 10 gæster i timen, i hvert fald i højsæson. Der kommer rigtig, rigtig mange mennesker, og de kommer igen og igen, og vil gerne følge de kreative processer, der sker her.